Sådan der. Ja, okay. Hvor lander vi hen? Her. Dump. Jeg tager bare her. Vi hej, velkommen til endnu en stream på den her kanal. I dag skal vi streame Fortnite. Med mig? Ja. Og jeg hedder Kurt. Med idioten Benjamin. Åh, nu slapper vi af. Han er ikke så klog. Jeg har med kid. Han jeg skal lige være over med ham, men han er ikke så klog, så... Jeg er klogere end dig. Hold kæft. Jeg er bulk. Vi skal flække nogen i hovedet. Så. Du får jeg har taget. Ja, men jeg tager... har du fundet noget shield? Nej. Okay, fint. Jeg tager altså lige lidt mere shield. Ja, så er det bare. Jeg har to tags. Ja, jeg har nu nogen ja, shotgun tak. Hvad kan jeg gerne få? Ja, det kan du få lige om lidt. Fuck, jeg er dum. Bevar det, karmatone. Hihi. Okay, jeg bliver flæk. Hjælp mig. Så sik. Ja, det kan jeg godt se. Jeg prøver at se, om jeg kan få dem. Jeg kommer til håndtætning. Hvor er han? Hvor er han? Hvor er han? Han er lige her! Ja, han er happy. Jeg er død. Au, for helvede, hans mate! Går jeg kraftedet mod ondt? Hans mate går kraftedet mod ondt. Er du sindssygt, hans mate gjorde ondt? Han havde happy shotgun, mand. Skal vi lave en aftale, at vi hopper til det igen? Nej, vi hopper ikke til det igen. Benja, vi hopper ikke til det igen! Benja, vi har arbejdet. Jeg har heller intet at gøre. Jeg har ingen shotgun. Jeg kan ikke dræbe nogen. Og hvis der er nogen, der vil være med på med at spille lidt, så, så skriv det i chatten. Så vi ved, om vi vil være med. Ja, forresten, hvor I kan bare se vores navne, hvis der er, I vil add up some friends. Det er vi lidt ligeglade med. Jeg i hvert fald. Jeg er lidt ligeglad med, at mange friends. Så jeg har altså, jeg har 9 eller sådan noget. Ja, men jeg har altså en kanal, så den må I gang gå ind og hoppe ind og tjekke ud. Hvad hedder den, Benja? Benjamin Gaming. I bare søg på den første høst eller sådan noget. Eller første høst, så kommer den frem. Jeg laver ikke så mange videoer her på tid, men jeg kommer til det, når jeg lige får en bedre et bedre grafikkort og en ny køler til min computer. Hvor hopper vi hen, Benja? Pleasant, eller? Jeg hopper bare Greasy. Fint. Så vi hopper bare nu. Benja, jeg tror, jeg vil sidde og kigge over på min anden skærm fra nu af. Nå, lad os bare holde W inde. Ej, jeg vil kigge på min anden skærm og sidde og spille. Hvor jeg kigger på mit OBS og sidder og spiller på den måde. Hvorfor? Challenge? Ja. Det kunne jeg måske også gøre, når jeg får to skærme, så jeg lige laver den challenge. Men lige nu, der har jeg dog kun én. Jeg er heller ikke så god igen, vil jeg ikke sige, men jeg er... Der er en... Der lander en person sammen med os. Der lander et team sammen med os. Ja, jeg lander her, så lander du huset ved siden af mig. Jeg lander bare herover. Ja, jeg har bare taget den her chest nemlig. Ja, jeg har... Baby, don't hurt me. Don't know. Hvorfor er det, jeg altid skal høre musik, mens jeg sidder og spiller? Det er vist ikke så god idé, hvis jeg kommer til at kunne høre det. Fordi så bliver min kanal sikkert rimelig hurtigt lukket ned. Ja. For copyright. Clickbait. Og copyright. Nej, ikke clickbait. Ikke clickbait. Benja. Nej, copyright. Min gamle kanal, den blev lukket ned på grund af copyright og clickbait. Nå jo, det er vist kun noget med, at de må lukke kanalen ned, hvis man har over 500 subscribers, og man hører copyrighted musik på stream eller i videoer. Ja, jeg havde copyright musik på i 3 af mine videoer eller sådan noget, og så gik der sådan 2 dage, og så blev min kanal lukket ned.
Rip dig. Ja. Jeg havde næsten 1000 subscribers. Jeg var mega glad for den kanal. Nu er der ingen, der kender mig mere, fordi jeg er ikke subscriber, så er næsten. Benja, vil du have en grøn pump? Nej, jeg har blå. Åh, oh, fint. Jeg har bare... Jeg har SMG til dig. Jeg håber ikke, folk kommer til at spørge, hvorfor fanden jeg skal have SMG. Det er fordi, at han er... Åh, er det dig, der? Okay, det er dig, der hakker. Jeg blev lige bange for, at det ikke var dig, der hakket. Det kan jeg også godt forstå. Jeg er hunting. Ben, ja, for helvede. Nu løber vi ring. Kommer den SMG? Nu. Ej, jeg vil lige være at droppe en hunting rifle. Åh, oh, det må du godt. Den er der kommet. Ligger skud bagved dig. Flyt dig! Det er gamingaste. Jeg tror ikke, vi kommer til at vinde det. Ham der, han fatter ikke en skid. Han fatter meget. Fatter sgu da mere end dig, din klovn. Jeg har lootet taget, du går ind og loot. Jeg smadrer det mig. Nå, der har allerede været nogen her. Ja, mig. Benja. Åh, ja, okay. En person, der hedder Sebastian. Som spiller ja, med en person, der ikke fatter en skid, som hedder Benjamin. Ja, jeg tager full shield. Mm-hmm. Du har allerede shield. Jeg har halv. Nå jo, lige i sæson 1 i gørste, vi hører en fact. I sæson 1, hvis man havde 75 shield, så nej, normalvis så kan man jo ikke tage shield, hvis man har 75 shield eller 50 shield. Så kan man ikke have minis. Ja, så kan man ikke tage minis. Men i sæson 1, så hvis du havde 75 shield, så kunne du simpelthen stadigvæk tage shield, hvis det var, du bare havde 75. Ikke hvis du havde 50, men hvis du havde 75. Benny, hvor er det dig, der lige har bygget? Jeg kan det dig. Hvor fanden tror du, de folk der, som der landede sammen med os, er blevet af? Det ved jeg ikke. Jeg har prøvet at smadre alt muligt for at se efter dem, men Kukuk, hvor er de små babyer? Jeg tror, det er sådan nogle pussier, der bare sidder inde og kaber i det der hus derovre. Åh, oh, jeg ser dem, 150. De bygger 150. Der er en, der har bygget 150. Ej, jeg ramte lige ved siden af ham. Ja, jeg prøver at se, om jeg kan flække deres vej. Vi skal bare ind, vi skal bare over rush dem. Fint, når der er vi først at rush dem, og gør dem bange. Så er det ligegyldigt. Bagfra. Nej. Ej, okay. Lap af med de der. Ja, okay, jeg bliver nødt. Ja, kom igen. Jeg stopper livestreamen her.